for mig er kropsudsmykning ikke kun tatoveringer eller piercinger, men det er også den tøjstil, man går i, og det jeg vil gerne prøve lidt. Min drøm er lidt at vise folk, at individualitet, det er den bedste måde at komme frem på. At man ligesom kan komme sammen om at være forskellige, og så lære hinanden. Det hænger også lidt sammen med faktisk på en måde min mobbehistorie, fordi det er min terapi, eller det er det i hvert fald meget. Det fandt jeg meget hurtigt ved, at jeg begyndte at blive tatoveret. Er det ret terapeutisk, egentlig? Specielt for mig, fordi at den her, det er min tvillingebror og min familie. Også den her hænger sammen, og det her, det er mine venner. Og det er nogle af de vigtigste ting for mig nogensinde, og jeg har forevet de fleste af mine vigtige ting i livet på min krop, og det bliver jeg ved med at gøre. Og det er så terapeutisk hver gang, også fordi jeg har fået en idé om, og det er bare, det ved jeg ikke, hvor jeg fik fra. Jeg tror bare, det er noget, jeg godt kan lide at have tatoveringer. Og hver gang jeg får nye tatoveringer, som om jeg får et helt boost af selvtillid. Og det er bare derfor, jeg har begyndt sådan, at alle mine rigtig vigtige sådan idéer, dem vil jeg godt have forevet på kroppen. Min allervigtigste er den fra gymnasiet. Løven, mit kælenavn, som jeg har lovet mine gymnasiekammerater, jeg ville få lavet som det første, efter jeg kom ud af gymnasiet, og det gjorde jeg også. Det er bare fedt at forankre sig selv i huden og vise frem for alle andre, det er mig. Folk kommer hen meget tit, hvis man har en interessant tatovering, og spørger, hvad den er. Spørger, hvorfor. Man laver nærmest en billedbog ud af sig selv. Altså, er det en bog, alle kan være med til at læse næsten. I hvert fald se ens personlighed på huden. Og så bliver det nærmest en form for anker for hvem man er, når man får lavet en tatovering. Eller i hvert fald for den tid, man er i. Det er jo ikke kun sømænd eller soldater, der går ud og får et eventyr. Selvom min eventyr havde en dårlig start, så har jeg fandme opbygget det godt sidenhen, og det skal fandme for evigt på min krop.